Hej Julie, det her det er min video til eksponentiel funktionsvideoen. Og jeg vil starte med at gennemgå beviset for fordoblingskonstanten. Jeg har snydt lidt og skrevet lidt i forvejen, og jeg har bare skrevet, at jeg skal lave et bevis for, at t2 er lige med log2 divideret med log a, hvor f af x er lige med b gange a opløftet x, og a må ikke være 0 eller 1, eller 0, a skal være større end 0 og ikke 1, fordi hvis det er 0, så 0 eller 1, så er det ikke en eksponentiel funktion. Og så jeg har startet med at skrive, at man kan sætte t2 eller fordoblingskonstanten ind i f af x, og så det giver så 2 gange f af x, fordi f af x er det ligesom det samme som y, så det dobbelte af y, det må være x plus med fordoblingskonstanten til at give y, fordi fordoblingskonstanten er hvad x skal øges med for at give det dobbelte y. Og det vi kan gøre herfra, det er at vi kan sige vi kan erstatte f af x med b gange a opløftet x, hvilket der står heroppe. Så det vi kan skrive er b gange a, og så vores nye x, det er så x plus 2, så jeg opløfter den i x, eller ikke x plus 2, x plus t 2, og så skal det samme så skrive op at på den anden side, så har vi 2 gange b gange a opløftet i x. Og så herfra, så kan vi se, at vi har b på begge sider, så jeg reducerer udtrykket ved at fjerne det b, så er vi efterladt med a opløftet i x plus t 2, og så har vi så 2 gange b af x herover, og da vi dividerer med b på begge sider, så bliver det bare 2 gange a opløftet i x. Nu kan vi så anvende regnereglen, der hedder a opløftet i p plus q er lig med a opløftet i p gange a opløftet i q. Og her har vi så a opløftet i x plus t2, så det kan vi så ved hjælp af den regneregel få til a opløftet i x gange a opløftet i t2. Og så det samme, det bliver det samme på den anden side. Der ændres ikke noget. Så kan jeg så nu sige ny linje og lave, så nu har vi a opløftet x på begge sider, hvilket vil sige, ligesom vi gjorde før med b, så kan vi bare dividere med a opløftet x på begge sider og reducere udtrykket yderligere. Så det vil sige, at vi dividerer med a og x herover, og så går det ud med hinanden, så der efterlades vi bare med a opløftet i t2 er lig med 2. Og herfra, så vil vi gerne have isoleret t2. Så må vi gøre det er at vi tager logaritmen til a gange, eller a opløftet i t2, tager logaritmen på begge sider, fordi nu kan vi så anvende en af logaritmereglerne, jeg lige glemt hvilken en af, jeg tror den 5. eller sådan noget, der siger, at log a opløftet i x er det samme som x gange log a. Så det vil sige, i det her tilfælde kan vi sige, log a opløftet i t2 er det samme som t2 gange log a. Så det skriver jeg gange logaritmen til a, og så herover, det er så det samme. Der står stadig logaritmen til 2. Vi var omskrevet på venstre side, vi har ikke ændret noget på højre side. Og så til slut her, vil vi gerne have isoleret t2, ligesom herop, t2 er lige med log 2 divideret log a, og det gør vi simpelthen ved bare at dividere med log a på begge sider. Så får vi så t2 er lige med log 2, log 2 divideret med log a, hvilket var også det, jeg skulle lave et bevis for. Så det var min video over eksponentielle funktioner, hvor jeg gennemgik beviset for fordoblingskonstanten. Vi ses.